Vi elsker at læse bøger. De sætter gang i fantasien, underholder og vækker tanker. Desværre er de dyre og vejer tungt, og så er det sjældent, at den rigtige bog er lige ved hånden, når du har lyst til at læse. Derfor har vi skabt Mofibo. Med Mofibo kan du læse lige så mange bøger du vil til et fast beløb om måneden. Download Mofibo direkte til din smartphone eller tablet, og læs lige det, du har lyst til, når du vil og hvor du vil. Uanset om du er ude at rejse eller hjemme på sofaen. På Mofibo kan du vælge mellem tusindvis af spændende titler. Læs de nyeste bøger eller de gamle klassikere. Dem skrevet af de store eller dem skrevet til de små. Der er noget for alle på Mofibo. Og så er det let og enkelt at komme i gang. Opret dig på vores hjemmeside mofibo.com. Download vores gratis app og vær i gang med at læse om få minutter. Oplevelsen er stor, og prisen er lille. Det koster bare 99 kroner om måneden, og så er den første måned gratis. Mofibo, så behøver du hverken være læsehest eller bogorm, for at det kan betale sig.